Ukiuttamaasa kalaallit inuusuttut 700 sinnerlugit Danmarkimut ilinniariarlutik nuuttarput. Amerlanerit ilaquttatik kammalaatitillu qimallugit inuunermut nutaamut sungiussiniartarput Danmarkimi. Uani aallakaatitassiani malittarivagut kalaallit arfinillit assiingitsunik ilinniagallit Danmarkimi illoqarfinni assiingitsuni. Ilinniakkamut pileriisamut aallartinnikuugaluarlunimi imaangilaq inuuneq nutaaq ayornaangiinnartoq. Niveauet er bare vanvittigt højt hernede. Og der er ikke nogen, der holder dig i hånden. Der er ikke nogen, der vækker dig om morgenen. Selvfølgelig er det hårdt, når man har mødt sin grænse og erkendt, at der er en grænse. Nu er den narigaadni sunagaluarunilunni ilinniarna qaanginneqartariaqarpo. Tak fordi I tør være jer selv og invitere os andre indenfor i jeres verden. Kæmpe tillykke med jeres udstilling. Herfra er det bare ud og opleve liv. Ud og flirte med den frække tilværelse og husk dit kamera. Endnu en runde med den kreative proces fra awesome til awesome med alle de udsving, den rejse byder på. Skål for jer. Skål for fotografiet, og ikke mindst en skål for Fatamorgana, vores allesammens Fata. De fleste, jeg ser af mine venner, er de grønlandske venner, fordi de er meget gode til at være spontane. Og lige til starten, der købte jeg mig en kalender, for det var jeg skulle blive nødt til. Men det havde jeg ikke i Grønland. Ja, det var svært at indrette mig efter. Og sådan, jeg har en dansk søster. Jeg var også sådan næste uge med det, ikke? Men det lærer man, altså... Det bliver man nødt til at lære på en eller anden måde, eller kunne balancere. Altså det er sjovt, fordi København er en stor by med mange mennesker. Men du støder ind i mange, og hvis du bare lærer nogen af dem at kende, som er fra København, så er byen ikke så stor igen, eller sådan. Nu har jeg så også gået på nogle, altså jeg kender nogle dansere og gået på forskellige dansesuddannelser og arbejdet lidt forskellige steder. Så det er sjovt, man møder dem i metroen, eller sådan, altså på den måde er det lidt sjovt, at København er stor og har mange mennesker, men også alligevel ikke. Men jo, altså man skal lige vende sig til det der med, at når man går ind i byen eller i metroen, at folk, eller alle har høretelefoner, og alle er bare helt lukket. Jeg kan huske, at i starten, da jeg flyttede til, så kiggede jeg ind i bilerne, for at se, om jeg kunne genkende nogen. Eller det gør man i Nuuk, eller sådan, ja, det var en vane at kigge ind i biler, fordi at, eller, der er naboen eller et eller andet. Men her, der kender du jo ikke nogen på den måde. Så det skulle jeg lige vende mig til sådan at stoppe med at kigge ind i biler. Jeg skifter ikke mening, men jeg har altid nogle nye idéer. Altså, så har jeg taget en dansuddannelse, så søgte jeg faktisk ind sidste år på en anden uddannelse, eller en dansuddannelse. Og så har jeg siddet og kigget på skuespilleruddannelser med min mor, og så har jeg set på uddannelser i Aalborg som grafisk designer, og så har jeg overvejet kunstakademi, og så har jeg overvejet at tage til New York. Altså, jeg tager Fatamorgana, og så ser jeg, hvor jeg står til den tid, fordi
i hvert fald efter første semester, har jeg virkelig udviklet mig, og virkelig sådan, ja, så på den måde er det svært for mig at sige nu, hvad jeg vil næste år, før jeg har taget andet semester. I hvert fald, ikke før jeg er færdig med Fatamorgana. Men jeg er rimelig meget åben for alt, og jeg er virkelig sådan sulten efter at prøve en masse ting af, og jeg føler, at jeg har mulighederne for at kunne gøre det, hvis det er, jeg rigtig gerne vil. Så jeg har ikke nogen planer om, at jeg gerne vil være, altså et eller andet, om 10 år, så skal jeg være læge, eller et eller andet sådan noget. Jeg prøver bare lidt at tage lidt af hvert, og så se, hvad der sker, og så, hvad jeg kan få ud af det. Og håbe på det bedste. Skumuligeartisk studie med den anden beslutning om den anden og ranomsisuen besluttet. Der var det begynde sådan i den anden. Det så dunga for i der i med så mange der. Gør det jo jeg rammer i der i skumuligium biokunne sæson der var i nu der må tak på det at som der. skumuligium med den anden. 비군납 되지. 가고 갈려면 진짜 이래서 다음에 벌써 딱 봐. 아기나 딱 벗고 남 더 많이 미우고. 더 많이 아마 딱 begin 나서 절로스나 bakka. Sumikkalu omadunni. Iskumlukim taman marlunnik atuarfaarpugun. Qaasilaneeraangat imana tornerisarpaq. Sort aamakku uikhiutit аллаттарсимаппут китаамиут. Сонаа уикхиутисорлу ааmakku atuarsinnaavasi. Taulu аллаттуисарфимма аллаттуисуаннарлута. Каналсоqaasaqatingiliuqaangatta sorlu аллартиттарпут subject object уллутиллугу. Таа оқалууккингуллорсаатиллугу. Таа уна писсанганарутааюна. Qallunaatut uqaasaqatingiliornэрми юсиуллутиттарпат subject оқаллут танахатингилугу object sorlu. Octus spiser et æble. Der kaldes toqqaannut tissangutsigut. Octu epilemik nariver. Sort aina oqalut uintisparkingillutillu. Muatamaani ilinniarninni missortakkakka ullutsinniunu inua atungaannut inuaratingilerinikku tungasuupput. Sort uqarnittu ilauna selvstyrelov gåenatsingut atorneqalernerani pissut qalungerlanerin taakkunungua sorutigisartuugunga taavalu taak sorutigisarfigineruakka stannawa tungavigalungu mannakku ilinniarnarnaammassilerpaa ilinniartitsorput suulu allaffia lektor ved skumulogi иммиккулисма сарсиартоқ аллаффиа антропологими илинниарникоқ лекторерпут Frank Seisen аллаффиа лекторерпут гаалерсарпут ная Trondheim ақанниссиава халу коонеамаас катассамуаина иммиуссусут со тассакалалли қану гааллилинниартуунун тамаан qaан Danmarkima атунгоқарнерсут Så. Hjemmestødeqaallarmua inunngorpu. Taawali malungiartarlugunu taanna ila sort ullutsinni ingammikalallunaanni una atornaartoriu inuaqatiagornannu qallinnermi namminersulivinnissaq. Taanna asseeqqartornaartu pilussuo. Kisanu unau sorlu ilaatsingu minittoortara luqallinnermi Nemner sorten uqartussaani ilatsimmi imutaan taasarpa selvstyre ordning ila isamaratingissut tautaani isamaratingiskallannaartussaavo Danmarkki kalallinaanilu sortaarfi tingu taanna ngerlannaartussaavo taavulu ulluarlaannu taanna ordning
мила намасинаартуссааллуни тааққарсарсиннааунгамут кеорнатигумми кеорнатигун таасусоқассава имаассава таан анаафеқатигиннери илуани сулеқатигиннер таак писортааффи сулеқатигиннера қануисиккоқассава иннуттаасооқатаанен қанусумақассава таанериуппуауани илиниакканни уллуарлаанни наангаффеқатигиффи илуан таана аторлорна қаумаақта Jeg kender godt det der med, at der er mange, der måske ikke lige forstår, hvad det er, man laver. Og sådan, ja, og jeg vil prøve sådan at bedst forklare, hvad det er, jeg prøver at lave. Og sådan, at det der med, at jeg vil ikke, eller dengang jeg danser, jeg vil ikke være danser for at stå bag en eller anden rapper og turnere rundt med ham i Danmark. Altså, det er ikke sådan, det er sådan, man lever af det, men det er ikke det, jeg vil. Men ja, det er lidt sjovt. Altså, ja. Det er vel en del af det, når man tager sådan uddannelser, som ikke er inden for det normale. Så. Hvad vil være sådan et fedt mål? Jamen, det er på et tidspunkt at udstille og så være tilfreds. Men det bliver man nok ikke. Men jo, vise noget, du er stolt af, eller udstille dig hjemme i Grønland, det kunne også være super fedt. Jeg fik også at vide, da jeg gik på skolen, at jeg så nogle andre ting, og det var nok også, fordi jeg ikke kom herfra. Det kunne også være sjovt at tage tilbage til Grønland og sådan, prøve at fotografere der og sådan, se om jeg ser det med nogle helt andre øjne. Men altså, jeg har hørt tit, hvem er det? En af mine veninders mødre som kunstner. Hun ser nogle helt andre ting, når vi går på gaden. Så gik vi på Istegade. Altså nogle andre ting, og hun kiggede på nogle helt andre ting. Hun så skilte og skrifter og tekster og hun var forfatter, så jeg så billeder, eller hvad jeg tog billeder af, arkitektur og sådan nogle ting. Det var meget sjovt. Og det kunne være sjovt at tage tilbage til Grønland, eller komme til en by i Grønland, som jeg ikke har været i, og så prøve at se, hvordan jeg så, eller tog billeder der. Jeg havde ikke taget den her uddannelse, hvis jeg ikke havde en lærer, som jeg så virkelig meget op til, en danserlærer fra København, som sagde sådan, du skal gøre et eller andet, du skal virkelig gøre noget af det her. Du skal til Danmark og danse. Det var ligesom først der, fordi jeg havde ikke, altså jeg tænkte, at dans var en hobby, og jeg skulle tage gymnasiet, jeg skulle tage til Danmark og læse et eller andet. Altså det der med, at der var en, der troede på, det jeg gjorde var godt, og jeg skulle gøre noget ved det, gav mig mod til at, ligesom at fuldføre det og ligesom sige, mor og far, jeg skal til Danmark, og jeg skal danse, og det skal jeg bare. Og så efter jeg har taget den her dansuddannelse, og jeg ligesom haft og Fatsa, har det givet mig mere mod på, at hvis jeg selv synes, at det er noget, der interesserer mig, og jeg gerne vil prøve det af, så har jeg det mod til ligesom at gøre det nu. Men det vil jeg ikke have dengang, tror jeg. Grønland er ikke bare... Eller, der er så meget mere. Altså, verden er så stor, og det... Man har en gave, hvis man kommer fra Grønland. Altså, du har så mange ting, du kan byde med. Og jeg synes i hvert fald, jeg føler mig heldig, at jeg kommer fra et land som Grønland, som er så smukt, og har så mange ting at byde på. Og det synes jeg bare, at man skal give sig selv lov til at vise til verden, og sådan, men også sig selv. Men, det er ikke, du har et rigtig godt værktøj, hvis det altså, ja. Du skal bare selv tro på det. Så.
Tän inuqatingi akorninnilluni. Soonam kaallanillinam kaallana inuqatingi vinnerummata tan inuqatimin qanissinnaano taannersaatnerussuugu. Taa уллуиннарн таамату икиоқатсигиссиннаано соор сулиассат арлалингуунгалорул суунгуунгалорниллуунни таан атақатсигиинне соорлу инақутарилилуанни кингутинуллу атақатсигииннерсаатторуйссуу таан малумнартарпо таа тамаан пингаанни таан инуақорнинниинне аллами алламунуунне аамдаанна аллани инунаку акулеруссиннаано туссиннаан тассунга тан пиарнерпариу манунартарпак илай грелеқотсугу тамараннууттут таанни илаатсугу сапилаартаара инуератигинну таан тунне акулерунне таавалу гаалеқатиминну акоорусиннерусартут ам аюнгина илай инуинаммина инуинерталертуссаават кисен таан инутту аммасуусиннаанер таан пиарнерпариу Tas pääfusik amatipakka sulfaarfinni nunanissittun tungasunut imunukaallaan tungasunut innuttassarsuortorassuun taaksoorunami qintaarnitsin soqutigiputuussavara taa pimerussallungulu soorl ulluinnarni atoornermusiniitsum tamaan kaallilluu taan København sulisarpunga ilaatingu soorluamma utarsiassalerinikkuamma ilangutaartarpunga kalallanaan malunniit tamaani aamma sulinniutinik kalallaan tungasumaissittun tungasunullaamma suliaqartarluga qaasinnaavarasorlu tuornaa tamaallartingikkinga inuisilani allartinikuusu taamani tas aallartiliivissu taamaniwa ilanguppunga inuisilami kalallananni puisiamian kinassiornermi qaamarsaanermi peqataalluga tassami Takorlorpiu kalallanaanuteqqissallutit. Takussavaqput. Tamaan Københavnniarpu uiqqissoon taman Danmarkimniarniku. Taman nunnangallu. Taavalu soorl arnamillaappaarpu uiqqaaluyaamaannakku. Mapparinniku. Taavsoornama peqqutaavu soorl suutperiarfissat qanupaavsaanerluta soor kaallanannussangaluarutta sumilu kaallananni atorfininissam paaffisingissangussangutta maassinnaa takussava Kalallaan isiginnaartu. Allaan siunnersorusuppi. Ja. Ilinniarniaritsi. Ja, ilinniaqarluni nuna allamnuulluni. Ilinniaatamik ilinniaqarlunnu annersumik taa kalaallunaan uteqqilluni misiisaqarsimallununa allamnajuaqarluni. Toqqisisimalluni ila aningaasitsiut suuttamaas taakku aaqqinneqarput. Ja, immin eqqarsaatigalusi ilinniarlusi. Tassami qano Danmark nuannarisarpaa periarfissa amerlanermi inui allaanerupput kultuuri allaaneruvu eqqarsartariaati allaanerupput soorunam allaaneruissuvo qanunassuissavaa kisanni Danmarkim angerlersimassutu misiginajorpunga kalaaltunaan angerlersimasut misigisarpunga uterusuppunga. Da jeg flyttede herned, der skulle jeg lære at vælge fra i muligheder, altså fritidsmuligheder, og jeg kunne ikke gå i biografen hver dag, jeg kunne ikke tage ud og spise hver dag osv. Altså, jeg skulle hele tiden lære at vælge fra, hvor derhjemme der har det bare været sådan, at der var måske ikke så mange fritidstilbud, så man skulle vælge alt, man skulle være med i alt.
Og det lærte jeg rigtig hurtigt. Det kunne jeg simpelthen ikke hernede, fordi der var ikke nok timer i døgnet. Men selvfølgelig skal jeg hjem. Og jeg håber, at jeg skal hjem og drive min mors virksomhed på et tidspunkt. Jeg skal hjem på et tidspunkt, ja. Men hvornår det bliver, det ved jeg ikke. Hele min familie bor derhjemme jo, stort set. Nu flytter de så herned næste år, så måske når de rykker hjem igen, så kunne jeg godt finde på det. Og jeg skal snart være fast der. Det kan godt være, at jeg følger mit hjerte hernede, men der er bare noget, der siger, der falder i hak, når jeg kommer hjem. Det er som om min sjæl, den bare falder helt ned, og så får jeg lov til at være en del af mig selv, som jeg måske ikke viser lige så meget hernede. тассиуннэрсуарсупак тасси таам пилерингаанни тассиннаттумалиллугу пеққиссиминангеқаа тааманна илинниана пилерингиса арниллугу соорналими ангерларсерни таккут тассаа кисианни унеққарсаатигиннарсуа қааниутассаа иннаани иммитсум татсингалуси тамага писассуус ила илависсууси тамаани наққатингиватсиги таулуам тамаангарниссассин тикиллуаққусааюмартуаннарпут аммасуми тамаангитсимусарту. Det at komme hjemmefra, det er super fedt. Og det at prøve nye ting, det er jo også skide fedt. Men der er også mange nye ting, man skal tilpasse sig. Der er mange nye ting, som du ikke havde regnet med vil være svært at overkomme, men som er det. Men brug dine venner og Avalek og dem, der forstår, hvor du kommer fra. Og du lærer jo bare sygt meget om dig selv, når du møder andre fremmede mennesker. Og du lærer endnu mere ved at stå i svære situationer og så selv komme ud af dem. Altså, du bliver jo stærk og erfaren. Hold kæft, træt og retning. Og jungene, der må ikke med mig sorgt på. Det var sådan nogen, der var til at gøre det, så Sabingilasi, pikkorippusi, uumaanippuut, aqutisiormarput. Jeg tror, det vigtigste råd, det er, at det kan godt være, at det er hårdt nu, men det bliver ikke ved med at være hårdt.